shot till I drop. It's an education vacation, and the party never has to stop. We've got things to do, we'll see you soon, and we're really gonna miss you all. La veine, la lutte, la veine, la veine, la veine.
for de på igen i morgen. Der er drama i går. Godt, der opgaver professorteater stadigvæk går i skole. Teater ikke går i skole, ikke går ned i sandkassen. Det var altså, okay, så det er tilbage igen, men så var det... Nej, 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 Alec, du er så dum! Du er så dum, laver du ingenting! Nej. Hey! Yep, så er du popcorn! Jamen tak, tak. Hey, er nogen, der har fået svar på jeres opgaver? Ja, jeg fik 12 uden nogen fejl. Yes! Verdensklasse! Godt gået, store pige. Jens, med mig og Tobias godt gå ned i hand og spille lidt fodbold. Er I færdige med jeres opgave? Ja, vi fik begge to 12. Perfekt! Så er I jo færdig udlært. Og Tobias, du skal nok også blive noget bedre med en bold. Nå, ja. Har du set Jens? Jeg tror, han gik. Ja. Er der virkelig ingen, der har set Jens? Jo, han gik for 20 minutter siden. Vi er først fri om 20 minutter. Ja, kom nu i gang. Det er med start, komma, og tiden starter nu. Ja, bare fortsæt. Hvor har I set mine nøgler? Jeg tror ikke. Ja, tak for det. Jens, kom nu for helvede! Godt, hej!
ring til børnetelefonen og så synge i mikrofon. Spiser vand med melonen og tænker lidt på tonen. Men tonen den var ikke rar, fordi jeg ingen venner har. Rasmus kaldte mig for fed, og han er bare super led. Sveden løber ned af mig, når jeg bliver mobbet af dig. Jeg vil bare lege, for jeg synes, du er så sej. Hvis du er lidt sur, løbet ind i en mur. Det er tid til at smile, prøv at kigge på dit ur. Tiden den så stille, og jeg tror kun det er mig. For jeg er sikker på, at jeg har det ligesom dig. Se i dine øjne, de er fulde af løgne. Hvorfor driller du mig med min højde og drøjde? Jeg siger, du stop, du bliver ved med at mobbe. Nu er det godt nok tid til at stoppe. Hey yo! Lad være med at mobbe. Lad være med at hoppe med på vognen. Jeg vil gerne bede dig om at stoppe. Kan du ikke forstå, at du er led, når du opfører dig dum og ved andre er ked? Værre er det når du bliver ved. Håb, at denne sang giver dig tankesved. Vi ved, vi er seje, vi er ikke bange for dig. Hvis man er sammen, så er livet som en leg. Vi skal snakke, ikke sparke løs. Vær ærlig, ikke en fange. Synes vi ønsker at være glade. Må bare rikke batterierne flade. Lad være med at mobbe de bløde og de svage. Er du sikker på, at du selv vil være en egoistisk plage? Jeg gik ud af skolen, sparkede lidt til stolen. Ville tale med nogen, brugte børnetelefonen. Jeg har brug for hjælp, har I nogen råd? Kender I nogen, som er i samme båd? Yeah! Loch Ness.
Loch Ness. Line, kan vi godt få 10 minutter før fri? Jeg hader børn. For vi stabler på i måned hver årlig, yeah. Åbner hele branchen, vi går årlig. Stadig med en shot, og der er alvorlig, yeah. Rundt i hjertet, sød i hjertet dårlig. For vi stabler på i måned hver årlig, yeah. Stick your friend
ved at få den ind. Med så kommer hendes veninde. Jeg siger, vi har det godt, men de veninde er i gang med at kokblok. Jeg siger, vi har det godt, men de veninde er i gang med at kokblok. These are my favorite scratch and sniff stickers. I love to collect them in my sticker book collection. I collect stickers and stick them in my sticker book. Let me show you them. Ved at få den ind, med så kommer hendes veninde. Jeg siger, Vi har det godt, men de veninde er i gang med at kokblok. Jeg siger, vi har det godt, men de veninde er i gang med at kokblok. Mr. Miyagi, and them suicide doors. Arikari, look at me now, look at me now. I'm getting paper, look at me now, oh, look at me now, yeah. Fresh to the... And them suicide doors. Arikari, look at me now, look at me now, oh, I'm getting paper, look at me now, oh, look at me now, yeah. Fresh to the motherfucker. Little nigga bigger than gorilla, cause I'm killing every nigga that can try to be on my shit. Better cuff your chick if you with it, I can get it. And she accidentally slipping fall on my Hvilken day er det i dag? Er det mandag? Eller er det tirsdag? Eller er det onsdag? Eller er det torsdag? Nå nej, det er jo...
gonna take my horse to the old town road. I'm gonna ride till I can't no more. I'm gonna take my horse to the old town road. I'm gonna ride till I can't no more. I got the horses in the back, horse stock is attached. Head is matted black, got the boosters black to match. Riding on a horse, ha, you can whip your Porsche. I've been in the valley, you ain't been up off that porch. Now, can't nobody tell me nothing. You can't tell me nothing. Can't nobody tell me nothing. You can't tell me nothing. Riding on a tractor, lean all in my blood. Cheated on my baby, you can go and ask it. My life is a movie, bull riding in boots. Cowboy hat from Gucci, Wrangler on my booty. Can't nobody tell me nothing. You can't tell me nothing. Can't nobody tell me nothing. You can't tell me nothing. Blondina, abonneda, blondina, abonneda, blondina, abonneda, blondi bonne, blondi bonne, blondina, abonneda, hele di dal, abonneda, blondina, hele di. Well, it's PMS, she's all uptight. PMS, PMS, she's on overload. PMS. Tom Punks Dracula søndlingsbarn behersker mig i seks lange år med tamponger med. She's all uptight. PMS. PMS. She's on overload. PMS. What? Listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath. Heard it, darling, you look perfect tonight. Fucked up, ligesom jeg, yeah, yeah. Hun er dejlig, ligesom jeg er. Dejlig, ligesom jeg, yeah, yeah. Hun er fucked up, ligesom jeg er. Fucked up, ligesom jeg. Igen. De kunne tage hjem til mig. One eternity later.
Hej! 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 Hola, hola! Jeg skal hjem og pille! Ad, Diana, det lød forkert. Nej, altså på hundevalpe! Så i dag, der skal vi have om U med omlav. Diana, det ligner jo en smiley. Gud, ja, man kan da også give den store øjne. Ej, gud. Okay, hen lige at spørge alle sammen. Hvilken en af dem? Tag den stive. Eller, vent, nej, det er den slatte, vi skal bruge. Ej, I skal også lige høre, så havde jeg seksuel undervisning nede i 8. her forleden dag. Og så viser jeg dem den her video, og det blev sådan helt farvet, kunne jeg se. 2000 years later. Og det bliver jo fortalt, at det var ikke okay, men det vil hun simpelthen ikke gå med til. Ej, en kost! Ja, en kæmpe kost. Nå, piger, hvad har I så lavet i weekenden? Ja. Meanwhile. Yeah, this is pretty good. That was pretty good. Yeah. Eventually. Tilbage til undervisning alle sammen. Don't do drugs. Under deutsche Flag is schwarz. Ej, vent, det er de gode stole herhenne. Stop it. Get some help. Throw it up. Start twerking like Miley. Twerking like Miley. Start twerking like Miley. Damn, that white girl got some ass. I wanna see that bubble yum bum. But I'm bum but I'm bubble yum bum. But I'm bum but I'm bubble yum bum. Tøs din røv. Gør mig liderlig. Rør gulvet spred. Benepi. Tøs din røv. Gør mig liderlig. Ja, din røv. Den er for sindssyg. Din røv er sindssyg. Den er din røv er sindssyg, og du ved det. Mit hjern, det er varmt, jeg vil have dig til at smide det. Din røv er sindssyg, og du ved det. Din røv er sindssyg, din røv er sindssyg. I can't keep my hands to myself. Can't keep my hands to myself.